Nu skal vi stifte bekendtskab med, ja, det er vel en sportsgren, men den er altså ikke sådan lige at forklare. Det hedder rævejagt, men der er hverken våben eller ræve med. Til gengæld er der underlige antenner og masser af hyletoner. Lørdag aften et sted på Lammefjorden. En bil med en mærkelig antenne på taget holder i vejkanten med katastrofeblinket tændt. Men der er ingen fare. Det er bare Alfa Lima-klubben fra Grevinge, der er i gang med deres elektroniske ræveløb. Nu skal vi over ud af Sandburen. Og lyden, det er rævene, der hyler. Nej, den er helt væk. Det tror jeg. Føreren Flemming Christiansen og observatøren Brian Petersen mødes en gang om måneden med deres klubkammerater omkring denne specielle form for orienteringsløb. Sporten handler om at køre mindst muligt, så bilernes kilometertæller justeres før afgang. Alle kan deltage i ræveløb, uanset alder. Walkie-talkie-radioerne gløder, og deltagerne sværmer omkring de samme steder på landkortet. Det gælder om at finde de godt skjulte rævesendere og være lidt smartere end konkurrenterne. Start 6? Ja. Hvor har du gjort? Ja, han står på 5-24. Det er 9 kilometer. Så snart en af posterne er fundet, går det videre mod den næste af de 4 ræve, og man kan ikke bare tage den nærmeste. Jeg skal jo have det med rækkefølge. Hvert løb tager omkring 3 timer, så det kræver tålmodighed at have rævens rolle. Der kommer ræv 2. Ikke mindst når jægerne er på vildspor. Hvordan fanden i helvede kan det være, at vi får sådan nogle pejlinger af det? I en anden bil sidder 2 gange Nielsen, Jørgen og Bent fra Grevinge. De har også problemer. Hvor giver mest udslag? Der. Så er det bare, hvad vej vi skal ind over der, eller vi skal ud over Hasted og den vej hjem. Sådan. Med lys på antennen går det endelig bedre for makkerparret i start nummer 6. Du er ikke til at pejle over. Trods uheldet med de ekstra kilometer på regnskabet er humøret intakt. Lige ud. Der får vi et problem. Hvor vejen går det herinde? Ja. Det var 3 over til 4. I overvis har de hjerteskærende hyl for rævene lyttet gennem mørket. Jamen ikke sindssygt at høre på det hele aften. Nej, det er vi sgu vant til. Det har vi gjort i mange, mange år. Hvor mange år har du været med? Jeg har faktisk startet klubben. Nå? Det var i 4 år til 3. Ræveløbssportsfolk er efterhånden en sjælden race. Alfa Lima, som vi lige mødte, er faktisk den sidste af sin art af klubber her på Sjælland.